Jeg gik i sommer i, i Nansensgade, hvor der ligger en daginstitution. Så er der tre små piger, bispo, 5-6 år gamle. De har vandkamp. De er pivnøgne, hænger i hegnet, ud til vejen, sådan her. Se mig! Se mig! Se mig! Lige ude foran, en meter ude foran, er der tre kommunalarbejdere i gang med at grave et hul. Jeg har aldrig i mit liv set kommunalt ansatte så fokuseret på noget stykke arbejde. Der blev kun kigget ned i hullet. Der blev gravet med en præcision, som der aldrig blev gravet med i Københavns Kommunes historie. Der blev ikke vekslet et ord mellem de mænd. Sveden stod af dem, mens de bare gravede i tavshed. Det var fantastisk at se. Så kommer der alligevel en pædagog og tager de der unger ned fra det der hegn og er sådan lidt... Jeg mener, hvad fanden er vi bange for? Er vi enige om, de rigtige pædofile, det er dem, der hænger på ydersiden af hegnet i nøgen og råber... Se mig! Se mig!